til kamp mod mikroberne om biogas. Denne video vil indeholde, hvad er biogas, hvilke bakterier der er i biogas, teorier om biogasanlæg, artiklen alger skal sættes skub i biogasanlæg, fordele og ulemper ved alger i biogas, og hvad fremtiden er inden for biogas. Vi starter med, hvad er biogas. Biogas bliver dannet gennem nedbrydningsprocesser. Disse nedbrydningsprocesser foregår overalt i naturen, og det er den proces, der skabes i større størrelsesforhold i biogasanlæg. Biogas består primært af metan og kuldioxid og indeholder en lille del brint og svovlbrinte. I et biogasanlæg bliver biogassen produceret af biomasse og organisk restprodukt. Det vil typisk være biomasse i form af husdyrgødning fra landbrug og organisk restprodukt fra slagterier, husholdninger og mejerier. Biogassen bruges til at skabe varme og el, og det restprodukt, der kommer ud af produktionen, bruges som gødning. Den gødning, der kommer ud som restprodukt, vil give en bedre gødningsevne end det oprindelige gødning, da det er mere nedbrudt, og derfor vil det være nemmere for jorden og planterne at optage. Bakterier i biogas. Biogasproduktionen foregår under anaerobe forhold, da reaktionens katalysator, altså metanbakteriens enzymer, kun fungerer under dioxygenfrie forhold. Under de anaerobe forhold skaffer mikroorganismerne sig energi ved hjælp af anaerobe respiration, der ser således ud. I et biogasanlæg er der en temperatur mellem 35 og 52 grader, regulært surhedsgrad og anaerobe forhold. Disse ting er alle faktorer, der giver mikroorganismerne de optimale forhold til at danne metangas. Nu til biogasanlægget. Dette er en simpel udgave af det biogasanlæg, der er placeret i Foulum. Biogasanlægget er delt op i flere forskellige tanke. Hver tank har hver sin funktion. Biomassen, altså gyllen, opbevares i en forlagertank, hvorefter det bliver overført til procestanken, som er en iltfri tank, hvor biomassen bliver opvarmet, og der bliver dannet biogas og afgasset gylle. Det afgassede gylle overføres til efterladstanken, hvor at resten af gyllen afgasser, og derefter kan bruges som gødning på markerne. Biogassen overføres til gaslageret, hvorefter det bliver overført til opgradering, hvor biogassen nu kan benyttes til kraft-varmeværke og komme ud på energinettet, eller opgraderes til bionaturgas. Hele den proces varer normalt mellem 2 til 3 uger, men det er forskelligt fra hvilke produkter man bruger. Man finder ud af, hvor lang tid processen skal tage i nogle mindre størrelsesforhold, hvor man gør det på laboratoriestørrelse. Gennem produktionen bliver der udnyttet 65% af biomassen, 30% til elektricitet og 35% til varme. Alger skal sætte skub i biogasanlæg. Artiklen alger skal sætte skub i biogasanlæg beskriver biogasproduktion ved hjælp af alger. Lektor Birger Nordahl, der forsker i biomasse og bæredygtig energi, har startet et projekt, hvor der arbejdes med alger i biogas. Ideen ligger i, at alger bruger kuldioxid som biogas indeholder. Røggassen efter forbrænding i kraft-varmeværk afgiver kuldioxid, og derfor virker kombinationen strålende. Lektor Birger Nordahl fortæller, at problemet med biogasanlæggene vi har i dag, er, at der ikke bliver produceret nok affald, og derfor vil algerne kunne gøre en stor forskel, da det vil øge forbrændingsprocessen og gøre den mere effektiv, hvorefter man kan levere råvarer i form af olie til produktion af biobrændsel og biodiesel, og der vil få meget energi ud af affaldet. Nu til fordele og ulemper ved alger i biogas. Fordelen ved at putte alger i biogas er som sagt, at det øger forbrændingsprocessen, og der skal mindre skrald til produktionen af biogas. Alt i alt vil der også blive en større procentdel af biogassen, der vil blive udnyttet. Ulemperne, eller snarere problematikkerne, er om det kan betale sig i forhold til optimeringen af udvinde algerne, altså om det kan betale sig rent energimæssigt og tidsmæssigt også. Jeg kunne måske også se et problem i, at vi ikke rigtig ved mere om det nu. Altså det skulle helt klart arbejdes noget mere med. Man skulle køre nogle flere forsøg, ligesom vi også så på Foulum, hvor man måske fik det op i nogle forskellige størrelser og så, hvordan det fungerede.
Der vil man også kunne finde ud af, hvor i processen, at algerne skulle tilsættes, for at man fik det bedst mulige resultat. Jeg vil helt klart mene, at der er en fremtid inden for alger i biogas, men det kræver en del mere arbejde, og man skulle måske bruge noget mere tid på det, inden man rent faktisk sætter det i produktion. Både teorimæssigt, men også rent praksis. Her til sidst vil jeg lige snakke lidt om fremtiden inden for biogas. Fremtiden er selvfølgelig kun noget, man kan gisne om, og derfor er det ikke 100% sikkert, men jeg vil mene, at der er en klar fremtid inden for biogas, da det er en nem måde at lave grøn energi på. Det eneste problem, jeg måske kan se ved biogas, er, at man skal bruge nogle afgrøder af en eller anden art til at lave biogassen. De afgrøder kræver både plads, og de kræver energi, og det er måske nogle ressourcer, som der er rigtig dumme at smide væk, når man andre lande har problemer med at få mad på bordet. Det kunne jeg måske godt se, der var et problem i. Men ellers vil jeg mene, at det var en super god idé. Om så er det alle inden for biogas er svært at gisne om. Der er måske ting, der virker bedre. Og det er selvfølgelig også en ny ting, så man skal selvfølgelig have lavet nogle flere forsøg. Jeg vil mene, at det er en helt vildt god idé at bruge biogas. Men som sagt, måske noget mere forskning, så man kunne komme væk for at bruge så mange afgrøder på det. Men udover det vil jeg helt klart mene, at der er en fremtid inden for biogas.